Familieferien 2013 på krydstogt til de Caribiske øer. Vi fløj fra Kastrup den 10. januar og ankom sen aften til vores hotel i Miami. Vi havde så en enkelt dag i Miami, før vi den 12. skulle med skibet Celebrity Reflection på krydstogt til Caribien. Når 3500 passagerer skal ombord næsten samtidig, så forventer man en vis ventetid, men som på resten af turen, så gik det hurtigt og smertefrit. Under udsejlingen fra Miami var der en fantastisk udsigt over de store luksusejendomme. Nogle enorme ejendomme, som man ellers kun ser på amerikanske film. For mange mennesker er krydstogt nærmest en livsstil, og inden vi overhovedet havde fundet ud af, hvor kahytterne lå, så havde de krydstogtvante allerede klædt om. De lå solet sig ved poolen eller dansede Gangnam Style til skibets husorkester. Skibet Reflection er den nyeste skude hos Celebrity Cruises. Den hører under Solstice-klassen, som er de største skibe. Den blev taget i drift i november 2012, og den duftede stadigvæk helt ny. Skibet var en ren opvisning af kunst og designermøbler fra anerkendte kunstnere og internationale designere. Det kan måske virke voldsomt, men med en byggepris på noget over 1 milliard kroner, er det nok ikke så stor en post på budgettet.
Restauranten var gourmet af højeste klasse, og man kunne vælge ubegrænset fra 2 store menukort. Og på trods af 500-800 spisende gæster, så varede det sjældent over 10 minutter før maden stod på bordet. Vi bestilte 3 ens i går. Så tog den ene tilbage igen. Så jeg tog ikke en. I glemmer at skåle herovre. Det er hele tiden fra, der skåle herovre. Flere gange dagligt var der store shows i skibets teater. Tryllekunstnere, sang, dans, komikere og artisteri af bedste skuffe. Jeg har før hørt udtrykket, hun løb i cirkler omkring sig selv. Ja, nu har jeg også set det. Så er vi ankommet til Puerto Rico, nærmere betegnet San Juan, hvor vi får en dag med sightseeing. Blandt dagens seværdigheder var der blandt andet baren Salon Don Carlos, hvor det ubekræftet påstås, at den berømte drink Piña Colada blev opfundet i 1963. Lidt googling viser dog, at flere barer i San Juan påstår at være ophavsmand til Piña Coladaen. Det er blevet tid til den første gallaaften, hvor der er dresscode i The Main Restaurant. Og det er jo der, vi skal spise. Vi får luftet konerne, og de kan få luftet kjolerne.
Det bliver nat, og kaptajnen hæver ankeret og sætter kurs mod næste destination, Philipsburg på St. Martin. Vi finder hurtigt en pirattaxa, og efter lange seje forhandlinger, så bliver vi enige om en pris, for at chaufføren han kører os til den berømte strand, Maho Beach. Maho Beach er en ganske lille sandstrand med de flotteste store blågrønne bølger. Store bølger og en stærk returstrøm kan trække selv de stærkeste omkuld. Men det, som lokker os og alle andre til Maho Beach, det er ikke de blågrønne bølger. Nej, det er den tilstødende lufthavn, hvor flyene har så lidt plads, at selv de store 747, de nærmest hiver solhatten af badegæsterne under landing. Og her har vi så banditten, som alle har ventet på. Desværre havde vi ikke tid til at blive og se, når den skulle afsted igen. Men på YouTube ligger der masser af klip, hvor man ser mennesker blive blæst omkuld, og nogle triller endda helt ned i vandet. Endnu en dag er vel overstået, og kursen sættes nu mod den sidste af de øer, vi skal besøge. Næste morgen eskorteres via US Coast Guard ind til St. Thomas. Tidligere en dansk koloni, men i 1917 blev St. Thomas sammen med resten af Dansk Vestindien solgt til USA for $25 millioner. Der var der også noget af det, men de mangler jo lidt. Vi var på en tur rundt i Charlotte Amalie. I bakkerne og bjergene omkring byen var der nogle gode udsigtspunkter, og vi fik alle taget nogle gode billeder. Det var en af de mest overskyede dage, vi havde på turen. Det blev endda til et par kraftige regnbyger. Man skulle næsten tro, at øen stadig hørte under dansk flag. En del af øen er faktisk stadig dansk, eller det vil sige dansk territorie, og det er nemlig den kirkegård, vi så tidligere. Her kan man stadig bede om at blive begravet, hvis man har nogle relationer til stedet. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Vi forlod St. Thomas og de øvrige karibiske øer igen for at stikke næsen mod Miami. Det var tid til afslapning, eller til at se sig om på skibet. Den ubestridte aktivitet nummer 1 på skibet, ja, det er jo at fylde hovedet, og det klarede vi alle sammen til UG.
skulle jo være en sand mester i forhindringsløb, for ikke at lande på en af de mange restauranter, is- eller burgerbar ombord. Learn how to bend, seek out a star, hold on to the end. Valley, mountain, there is a fountain. What are you reading? Washes our tears away. 50 Shades of Grey. Yeah. Words are swaying, someone is praying. So we're having a good time with Skip. Her, der er der en måde at nyde turen på, og her, ja, der er der en anden. Where clouds roll by for you and I. Well, ladies and gentlemen, this certainly was a great response that we have here inside the dining room for the service. Tilbage i Florida skulle vi naturligvis se Everglades, berømt for enorme flokke af flamingoer og alligatorer. Everglades Nationalpark er USA's største subtropiske ødemark. En imponerende kæmpe af frodige vækster og rigt dyreliv. Her findes sjældne og truede dyrearter, såsom Florida-panderen, den vestindiske søko og den amerikanske krokodille. Selvom det er nok alligatoren, de fleste forbinder med Everglades.
Ja, det er... Ja. Du er jo så bredskuldret. Ja, jeg kan ikke komme forbi. Yeah, these babies are just over 2 months old. When they were first born, they were smaller than the palms of your hand. The mama gator will lay about anywhere between like 30 to 40 eggs, and only just over a handful of these babies will survive. Områdets enestående natur har medført en plads på UNESCO's liste over verdens kulturarv. Everglades Nationalpark ligger i den sydlige del af staten Florida og dækker mere end 6.500 kvadratkilometer. Er det hende? Ja.